Simon Kjær, nu er der kun en dag tilbage, til I skal i kamp sådan for alvor. Hvordan mærker du det på dine holdkammerater? Overraskende lidt. Stadigvæk en god afslappet stemning. Men det begynder at komme tæt på, og skal vi lige ind og have de sidste, styr på de sidste ting her om en lille times tid, og så er det egentlig bare at glæde sig. Vi ved, hvad vi er gode til, vi ved, hvad vi skal holde fokus på, og så skal adrenalin og det hele, det skal nok komme. Så det er med at nyde det. Du står jo som kaptajnen dernede har overblikket. Hvordan vil du gerne have, at den her kamp mod Finland, den skal forløbe? På vores præmisser. Vi er helt bevidste om, hvilke styrker Finland de har. Hvilke spillere der er, vi skal have ekstra øje med. Men samtidig er det også utrolig vigtigt, at vi går ind til kampen med selvtillid. Tro på vores egne evner. Vi har ingen grund til andet. Med den fornødne respekt, og så skal vi vise, at det her det er vores hjemmebane, og vi skal have en god start. Så det er sådan, jeg håber på, at det kommer til at gå. En af dem, som vi i hvert fald kender fra den danske Superliga tidligere, det er Timo Pukki. Hvordan har I talt om, at I skal få ham stikket, uden du kan afsløre alt for meget? Nå, men han er jo en utrolig dygtig omstillingsspiller, og hans timing i hans løb er rigtig, rigtig godt. Så det skal vi være opmærksom på. Pas på deres omstillinger. Det ved vi, det er en af de steder, hvor de er rigtig, rigtig dygtige. Så det har vi selvfølgelig kigget på. Men igen, det skal være på vores præmisser. Vi skal spille vores spil, vi skal tro på os selv. Vi er på hjemmebane. Så det skal man kunne se, og det håber jeg glæder mig til, at vi kan vise, at vi er